Hej Thomas. Hej Thomas. Thomas og Thomas. Thomas og Thomas, ja. Baronen. Ja. Vi har to ting, vi har lidt til fælles. Vi er begge ordblinde. Ja. Og så har jeg også fundet ud af, at du har gået på Herning Højskole. Det har jeg. Det har jeg også. Det var interessant. Ja. Nu skal vi snakke om... Fortiden. Nej, fremtiden. Fremtiden. Nej, det skal vi ikke. Vi skal snakke om dig. Hvordan har det været for dig at være skuespiller, og så samtidig du er ordblind? Det har jeg jo haft en del problemer med. Ja. Og det skjulte jeg jo meget i starten på skuespillerskolen. Så jeg sådan kom med alle mulige bortforklaringer om, at jeg skulle læse et eller andet stykke af Shakespeare osv. osv. Ikke? Men der gik så et stykke tid, og det var også tid, og så hedder det så, at jeg sprang ud af skabet. Nå ja. Som ordblind. Kan man sige, at du skammede dig lidt over, at du var ordblind? Ja. Du ikke var som de andre? Ja. Jeg synes, det var lidt flovt, at jeg ikke læste det, og jeg var så lang tid om at lære uden ad, og så videre, og så videre. Og folk troede så, jeg var doven. Men så gik jeg 4 år på skolen, og så lærte jeg faktisk at læse bedre og lære uden ad. Altså, det er jo... Det der med at lære uden ad, det er jo noget, det er kedeligt. Altså, man skal bare læse den samme linje igen og igen og igen og igen, indtil man kan det. Men jeg var flov over det i starten. Hvad med dig selv, Thomas? Jamen, for mig, der har jeg haft mennesker omkring mig, som har hjulpet mig. De fandt hurtigt ud af, at Thomas skulle have hjælp til nogle ting, men det viste sig faktisk, at når jeg først var kommet i gang, så gik det faktisk fint, men det skulle tages i små bidder. Det er det. Og det tager lidt længere tid end andre, ikke? Ja. Ja. Thomas, du har jo stort set altid fået nogle lidt hysteriske roller og Ruben Abt-roller. Jeg tænker på festen og sådan noget. Ja, men jeg tænker også på noget af det, du har været med efter. Ja. Men kan du egentlig lide at få sådan nogle roller? Altså... Jeg kan faktisk lide alle roller. Altså, om jeg spiller i ondt blod, da jeg var helt ung. Det er psykopat nærmest, ikke? Ja. Eller om jeg spiller operasanger i Thomas Vinterbergs film, Mand kommer hjem. Det er helt som har for mig. Det betyder ikke så meget. Jeg har haft mange, og i Pusher var jeg også junkie. Og, ja, ja. Og i Store planer var det jo faren, den lidt fortabte far. Ja. Der bildte sin søn nogle ting, som ikke kan passe. Datter. Datter. Nå. Ja. Nå ja, men også en søn. Nej, jeg er ikke en søn i... Hvad? I Store planer. Nå, i Store planer. Det er rigtigt, jeg tænker på det største helte. Ja. Nå, største helte, ja. I Store planer, det er rigtigt, ja. Der er jo... Musiker. Der er jo en engel på motorcykel. Nej, det er ikke den. Det er miraklet, ja. Ja, det er... Jeg har sgu lavet så mange film, så jeg kan ikke huske, hvad det er for nogen. Hvordan er du selv som person, Thomas Bo Larsen? Er du selv en rod? Altså, jeg er ikke nogen rod. Nej. På nogen måde. Jeg er sgu en meget følsom mand og opmærksom på mine medmennesker og så videre og så videre. Men jeg har været lidt en skumgummirocker, vil jeg kalde det. Der kørte rundt på knallert med rævehale på knallerten og lavede lidt ballade. Ja. Det var da jeg var yngre. Det var, der var jeg kun mellem fra 15 til 20, ikke? Hang bag på S-togene og sådan noget. Nå. Ja. Hoppede igennem bål og alt muligt. Ude i Hareskov. Men du har aldrig gjort andre ting som hugge biler? Det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej. Jeg har ikke hugget en bil. Det har jeg ikke. Hvad med dig selv, Thomas? Har du en kriminel fordel? Ja. Har du det? Ja. Så der overrasker du mig der, du gør? Nej, egentlig ikke så meget selv. Mig selv. Jeg bliver altså lige nødt til at vende stolen. Ja. Fordi så laver jeg nemlig en Jens Okking. Nå ja. Og han sidder altid sådan her. Det gør han jo. Hvad er det, du har lavet, Thomas? Jamen, det var... Jeg var jo...
anbragt, det har jeg været stort set meget mit liv. Ja. Det var om lørdag eftermiddag, ja. Hvor der normalt ikke skete en skid. Men jeg har altid godt ville sætte lidt fod i fejmål. Ja. Ja. Og derfor, og jeg så, at de havde glemt at låse døren ind til vagtværelse. Nå, og så gik jeg ind på kontoret, kan jeg forstå? Så gik jeg ind på kontoret. Og hvad skete det så? Og tog de der nøgler. Ja. Og jeg vidste jo, hvor bil var. Det var ikke en bil, det var bussens eller institutionens rugbrød. Hvor gammel var du? Jeg var 14 år. Nå. Det var i det år, hvor Flemming Jørgensen Bamse vandt i Melodikampriden. Nå for sat. Ja. Du var 14 år. Hungede du en bil, Thomas? Ja. Jamen, du kan sgu da ikke køre bil som 14 år. Jeg har altid kunne køre bil. Jeg havde bare svært ved at få det skide kort. Nå, kørekortet, ja. Så tog du den der bil? Ja. Ja. Jeg ville ned til min mor i Roskilde. Der var hun indlagt nede på Sankt Hans. Nå. Og var psykisk syg. Ja. Det blæste jeg på. Ja. Og min kammerat ville til Ishøj, for det der boede hans forældre. Ja. Men vi nåede kun til Hundi. Nå, i bilen. Ja, og så... Hvorfor? Fordi vi kørte jo ned på motorvejen. Ja. Der må man jo køre stærkt. Ja. Ja. 110. 110, ja. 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 Og vi overhældte et par biler. Ja. Og, så jeg kørte lidt mere end 110. Ja, ja, ja. Den, der var gang i dag. Det var livsfarligt. Det det var det, og vi ramte faktisk nogle biler også. Hold da kæft. Men vi kørte videre. Og så overhældede vi en lastbil. Ja. Og en lastbil, der sidder man jo normalt meget højt op. Mm. Og han kunne jo se med det samme, ja. At de to drenge dernede, ja. De var sgu ikke gamle nok til at køre bil. Nej. Så tror jeg, uden jeg ved det, ja. At han fik fat i politiet. Okay. Og vi blev i hvert fald stoppet ja. Og blev kørt på Køge politistation. Ja. Og vi fik håndjern på. Nå, og hele. Og så blev vi sat i hver sin celle. Nå. Og så fik vi at vide, nu skal vi sidde der i et par timer, og så kan vi sidde og tænke over, ja. Hvad vi egentlig har lavet. Det var, nu er jeg forhøret forbi, Thomas. Det var drengestreger. Det var drengestreger, ja. Det startede som en helt almindelig lørdag. Vi sad og spiste og skød ud på det hellige. Og døren til kontoret stod åben. Og nøglerne lå på bordet, og så gik der benzin i blodet ud på motorvejen. Med 110! Biltyv. Ja, jeg var biltyv. Det glade 80'er. Biltyv. Og jeg var biltyv. Sådan. Hvad er det vildeste, du har prøvet? Jeg har været udsat for. Privat har jeg det med, hver gang jeg laver filmdetagelser ud og rejser. Nå ja. Og så var jeg i Rio engang. I Rio de Janeiro i Brasilien. Med min daværende kæreste. Og jeg havde kæmpe diarré. Og så var vi ude på sådan en lille ø. Og så skulle jeg skide. Nå. Af helvede til. Så jeg så sådan nogle mænd, der kom gående op. Så tænkte jeg så, der må være et hotel deroppe. Ikke? Og så gik jeg ind på det der hotel, troede jeg. Og så kiggede jeg og tænkte, hold da kæft, nogle flotte malerier og så videre. Og så gik jeg ind på toilettet og pløjede hele lokummet til. Ikke? Nå. Så skulle jeg så ud, ja. Så åbnede jeg døren, så fik jeg bang, sådan en skalle her. Og så røg jeg over en anden en, som gav mig en kæmpe lus. Ja. Og jeg kunne mærke, nu er jeg ved at dø. Jeg er simpelthen gået ind hos en privat mafioso oh my God. I hans hjem og skidt hans lokum til. Jeg fik sådan nogle øretæver, kan du tro. Ja. Så sagde de, you fucking American. Og så sagde jeg, no, I'm from Denmark, ah, American. Ja. Sidst råbte jeg, I'm Scandinavia. Så sagde han lige pludselig mig, ah, Scandinavia, okay, get away. Løv med dig. Så var gode råd dyre. Ja, det var det. Der var jeg bange. Ja. Nu vil jeg give dig en lille sang.
Nå. Som jeg skrev som 15-årig. Nå, nå. Er du klar? Ja. Går sådan her. Dum, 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 dum. Jeg er en stresset mand, og jeg ved det godt. Men jeg stopper nu for at få et hiv, og nu skal jeg fortælle dig om et stresset liv. Jeg voksede op, som jeg havde det godt. Jeg blev stor og stærk, jeg blev høj og flot. Pigerne røg fra mine fødder nede, men mit liv var for kort til kærlighed. Jeg fandt mig et kone i et hurlumhej, men det viste sig, at hun var stresset som jeg. Jeg troede, det var nok, vi giftede os, men konen ville hellere rejse til Kos. Så derfor var der ikke tid til nogen børn. De skulle ellers hedde Mette og Bo og Bjørn. Nu har jeg ikke tid til at stå her mere. Jeg skal ud og finde et sted, hvor det sneer. Og nu gider jeg ikke stå og rappe mere. Nå, nå. Tak for den gang, Thomas. Det er mange takker. Ja. Og tak for sangen. Det var så lidt. Ja. Hej. Hej.